Her har jeg leget lidt med mit iPhone 6 kamera for at se om der er fanefrigang i forhold til pilehylden, hvor hurtigt den falder. Man kan lige se på det her billede, at pilehylden falder væk, inden fanerne kommer forbi. Her bruger jeg min frame frem og tilbage for at finde lige præcis det billede, hvor pilen forlader pilehylden. Det gør jeg for at se, om pilehylden den falder, inden fanerne kommer hen til den. Og man kan se her, hvor jeg kører lidt frem og tilbage, at det ser ud som om pilehylden den lige præcis lægger sig ned, inden fanen er henne og eventuelt får kontakt. Min test med fanefrigang, ellers med læbestift på fanerne, viser os, at der ikke er kontakt. Men det er altid rart lige at se det på billeder også. Og her med et helt almindeligt kamera i en iPhone, kan man kigge, selvom det kun er 240 billeder per sekund, at der ikke er kontakt.